Chaque jour comme un torizo, en plein de tomates, esprit de folle. Cul up et en fougue dans ce pénis d'homme, skrift de homo déco. Sådan her gør du. Tænd ovnen på 200 grader. Start med at hakke grøntsager med stejler på panden i et rap solid. Olie for ekstra smag. Lyt chorizo og angrizzled skin og masse. Men derfor behøver ikke være helt til fars. Køl chorizo på panden og løgne på blanke steg. Det er til kødet gennem skæg. Put det hakkede grønt på panden og rør rundt. Læg låg på og hold mig med det. Når du kan se det hele varmet op, så tilsæt 2-3 dåser tomat. 4-5 spiser skidt pyrræ, hele dåse. Og hvor det godt igennem er det slået. Så de begynder bare at bade og tilsæt krydderier. Læg salt, peber og chili. Jeg bruger min lækkede kinesisk chili really. Spids, korn, paprika, persille. Har jeg kryddet tørre, en smag med slik sukker. Jeg har tilsæt 2 timer steg, men det kan undværes. Rør det hele godt rundt, og lad det koge på pænden 2 minutter. Hvis du har en pande, der kan komme til ovnen, er det nemmest, men ellers lidt olie på et fad. Presser, lav 5 fordybninger i chok. Sugar 1 i midten, de 4 andre rundt i kant. Eller 5-6, det er kun bare pande. Du, det er ikke i hver fordybning. Stays i ovnen 20 minutter og skru helt op og start varm luft. Sådan her gør du. Tag ovnen på 200 grader. Stejl løg på panden. Put chorizo på panden. Tilsæt 2-3 dåser tomat. Og krydderierne. Få det helt godt rundt. Lad det koge lidt på panden. Put æg oven på. Land æg oven på. Stejk det i ovnen i 20 minutter. Det må godt blive bundt. Lort oven på. Ja, lort oven på. Nej, men om lort oven på. Husk at købe rapsolieret olivenolie. Løg to store chorizo med skin. Det bløder slags. En pakke med cirka 300 gram. Kan også bruge andre slags krydder og pølser. Avocado 2 måneder. To mad 3. Spidskål omkring en tredjedel. Guldet vær. Du ikke ligger for op 2. Sving er det. Lille pose 1-6. Ja, en bit. Basile hakket eller tør. Salt, peber, chili, spids, pødskum. Paprika, sukker og kerne MSG. 2-3 dåser tomater i puré. Retten kan pyntes med frisk persille, hvis du har det. Anret det ovenpå et opvarmet narnbrød. En pose narnbrød fra Rema 1000, cirka et halvt kaldt person. Eller hvis du er så heldig, at der er en ordentlig bæks i en bøs, så pynt det frisk. Retten kan pyntes med frisk persille, hvis du har det. Anret det ovenpå et opvarmet narnbrød. En pose narnbrød fra Rema 1000, cirka et halvt per person. Eller hvis du er så heldig, at der er en ordentlig bæks i en bøs, så pynt det frisk. Retten kan pyntes med frisk persille, hvis du har det. Anret det ovenpå et opvarmet narnbrød. En pose narnbrød fra Rema 1000, cirka et halvt per person. Eller hvis du er så heldig, at der er en ordentlig bæks i din bøs, så pynt det frisk.